Nu bliver det 18. maj, og nu har vi skiftet forlands. Nu begynder vi at skifte baglands. Så herfra så hedder det tryk med hoften, så skifter man med benene, og anden ben over på rammen. Og skifter igen, anden ben op på rammen. Det gør også i luften. Ja, der er 10 gange til hver side. Ses i morgen.